Her har vi så min egen biosfære, som nu har stået lukket her i snart et halvt år. Og hvis man ser efter herinde, kan I se her, kravler der stadigvæk en rimelig stor snegl rundt. Den har faktisk været herinde så længe, at der gror alger på den skal. Og ned langs glasset her, kan I se dens afkom. Så der er altså liv herinde, der er både planter og dyr i live i den her biosfære, der nu har stået lukket i cirka et halvt år. Da jeg startede den her biosfære op, der var der også flere andre invertebrater hernede. Der var nogle vandpengebider, og der var nogle forskellige orme. Men de er forsvundet med tiden. Til gengæld så har sneglene haft det godt. De virker som om, at de trives godt i det her miljø. Og den her biosfære, den har bare stået her i en vindueskarm, lukket af et halvt år. Og den eneste energi, den har fået ind, det er som sagt lyset. Og sneglene lever fint videre. Så en lukket sfære kan godt fungere, i hvert fald et stykke tid. Det er spændende at se, hvor længe vi kan holde liv i den her i hvert fald. Men op til et halvt år kører vi indtil videre uden problemer.